Åh, det må være Cruella, din dyrebare veninde fra skolen. Cruella der vil. Der er den! Cruella der vil, Cruella der vil. Hvis hun ikke skræmmer, der ingenting vil. Hun smiler som en tjæret krokodil. Cruella, Cruella. Et blik fra hende brænder mig som ild. Rupert, Cruella, hun kan høre dig. Cruella de Vil. Hvis først du tror, Cruella er en djævel, så kommer du vel over dette chok. For det går op for dig, at du ofte på din vej har knust en snor som hende med din stok. Hun er en vampyr, et blodtørstigt dyr, og hvert sted hun kommer, der bliver der på styr. Der findes ingen steder magen til. Cruella, Cruella de Vil.